Så er vi i gang. Minecraft. En af de første videoer i meget lang tid. Eller ikke meget lang tid, men den første video med William som vores gæst. Skal vi crafte en båd? En båd. Hvad skal vi? Jeg skal vi bruge en båd til William. Så skal vi lige have mine craft. Så skal vi lige... Jeg vil godt have en båd. Så skal vi lige have en pickaxe. Yep. Godt, William. Og jeg er inde. Og jeg skal hen til det is noget. Jeg har et stykke guld, og det var det. Det er bare mig, som der har været med i nogle af. Der er 2 vores videoer. Jeg har i mistet. Backboom for eksempel, hvor jeg lader baconmanden. Jeg tror du ikke, det er ligesom sidst, du gjorde. Jeg vil ikke slå dig. Jeg har 3 liv. Så slår jeg dig. Jeg har 2 stykker uld. Jeg har Hvor er I henne? 3,5 liv. Jeg kan se dit name-tag. Jeg kan se jeres name-tag. Hvad står der? Den der var jeg. Jeg har allerede 3 uld, William. Okay, jeg kan se en over ved noget is. Det er mig. Den anden kan jeg ikke se sin name-tag. Den ene er her. Hvor? Hej, det er mig. Hvor er den anden henne? Hvor er du henne? Ja. Så tror jeg... Der! Den vej. Så... Ja, du er der. Godt. Speed. Pas på sne, Hjalte. Hvorfor? Fordi det kan så godt være, du synker ned. Bare løb over det, Hjalte. Hvor kan det være? Det kan være, du synker ned i det. Kommer I med mig? Kan I se mit name tag? Nej. Jo, okay. Jeg kan ikke se det. Åbenbart kan jeg. Og der er jeg. Derovre. Jeg skal du helt derovre, William. Ja, jeg er i gang med min sten. Nå. Endelig forstår jeg, hvad du laver. Jeg skal lave mit hus. Inde i et bjerg. Jeg begynder at lave sådan en overetage, så jeg skal bruge en masse sten for det. Wow, kan du sætte crafting tempel et eller andet sted, William? Jeg har et. Har du ingen? Jo, jeg har. Det er fordi, jeg skal crafte en hel masse ting. Jeg har en det der. Hvad skal jeg hjælpe dig med for eksempel der? Jeg laver en træpickaxe. Så skal du have stik. Nej, jeg skal have stenpickaxe. Du skal for også have en træpickaxe, så du kan få en til. Jeg fandt lige en masse bær. En masse stik. Og vi skal også være... Hvis vi ikke har en ting, så skal vi også være vågen om natten. Det er jo normalt. Så monstre. Dem skal vi så møde. Så er jeg oppe på toppen af det her bjerg. Ej, der faldt jeg lige ned. Hvorfor trykker jeg ikke shift? Ved du det? Nej. Nu trykker jeg shift. Ja, det er meget mørkt. Penge på dag. Har jeg råd? Hvor er I henne? Jeg kan se sådan en ting. Du kan se mit opad. Du kan godt... Hjælp her. Ja. Jeg kan se jeres name check. Der er allerede ved at blive nat, William. Det ved jeg. Hvad skal jeg må jeg kan stå der? Må jeg bygge der, William? Må jeg bygge der? Må jeg skal have træ? Må jeg skal bygge træ? Man bygger der lige net. William, du
okay? Mig bygger der, mig bygger der, mig bygger der, mig bygger der, mig bygger der. Johan, jeg er her. Big. Jeg laver en dør. Jeg er i gang med mine sten. Ja. Er det okay? Jeg mener 2 sten nu. Er det okay, så mine? Nej, ikke ind i vores hus. Hjalte, ikke ind i vores hus. Men han bare sagt. Jamen, Hjalte, du kan ikke engang det der. Det er dumt, det du gør. Du skal ikke gøre det i huset. Inden du har set Hvis crafting. nu, så skal du også herind. Er der nogen, der har noget? Jeg skal bare lave crafting. Så er crafting-tempel derinde. Okay, 2 sekunder, Hjalte. Jeg tror, jeg bliver modig. Vi skal have nogle fakler, nemlig. Ja. Hvor er crafting-tempel? Jeg tror, jeg stærker. Jamen, jeg går ind. Hvorfor? Det er fordi, der kommer monstre, Hjalte. Så er der monster lige ude på døren. Hvad er det? Det er et spider. Nej, det er en zombie. Jeg kan se en zombie-hænder. Kan du lave fakler? Det kan jeg. Jeg kan lave økser. Kan du det? Mm. Har Det er du? derfor, jeg var lige ude. Jeg sætter den oven i det ene hjørne. Hvor er den? Hvad var det nu, man skulle brænde med træ? Var det ikke sten? Nej, det var træ. Brænd med træ. Brænd træ med træ. Sådan der. Godt, nu er der lys. Jeg skal... Nu har jeg et kul, så jeg kan lave noget med. Godt. Hvad er det? Det var bare mig. Der står på mig. Det var ikke noget lige. Hvordan kommer man herind? Det er fordi, der blev sat et crafting table der. Hvem? Hvad mener det? Jeg ikke gør det jo! Der står monstre lige udenfor, Hjalte. Hvem har lavet den der trappe? Det er mig, det er fordi, jeg skal til at lave en overetage. Jeg har lige lavet Den det. går ovenpå. Jeg har en lille knap. Til en Johan, fængsel. herinde kunne Jeg der har også en godt knap være til en fængsel Der. der. Du skal bruge iron til det, Hjalte. Knap. Men du skal også bruge iron til at lave en dør. Jeg skal lige crafte noget. Og det, vi skal spare på træet om natten. Jeg har 22. Hvor er crafting templet henne? Nå, undskyld, det har jeg taget på min hånd. Det var fordi, jeg gad at mine det. Var det mit crafting-tempel? Nej, det var mit eget. Kan man se det crafting tempel? Jeg har gjort det. Godt, så kan jeg. Ej, det er fordi, jeg skulle crafte, William. Okay, det var fordi, hun stjæle. Okay, det jeg kan købe. Hvad skal jeg købe? Jeg kan... Køb. Jeg kan gang med, at jeg kan komme højere op. Bam, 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 bam. Johan, har du noget normalt træ? Nej. Og det har jeg heller ikke. Jeg skal faktisk bruge noget normalt træ. Hvorfor? Det... Det er fordi, jeg vil gerne bo ovenpå her, William. Men jeg må også... Nej. Hvad? Ja, man får intet, hvis man ikke miner med en træpickaxe. Så nej. Du må gerne mine det der. Johan, vi kan skifte og så gå udenfor. Vi kan om det og så skifte. Så man kan ikke miste liv, hvis man skifter. Jo, man kan. Jo. Kun hvis man falder ned. Man kan ikke falde ned, men man kan godt miste liv. Jeg er sulten. Eller hvor meget mad mangler I? Ikke særlig meget. Det synes jeg ikke være. Eller har du nogen bær? Eller noget mad? Nej, for jeg... Han er også næsten fuld. Men jeg giver dig lige et bær, Hjalte. Nej, ikke det.
fisk. Hjalte. Tag det, Hjalte. Nej, det er ikke. Åh, du er godt, Hjalte. Det er ikke mig. Hjalte her, Hjalte. Jeg har lyst til at åbne døren. Tag de bær, der ligger på jorden. Hvor? Du har det. Spis det, Hjalte. Skal jeg åbne døren og så hurtigt sætte 2 bloks? Hvorfor? Bare skal jeg? Hvorfor det? Ikke gør det endnu, William. Jeg er klar, William, til du gør det. Fordi jeg har en stenpickaxe, jeg kan angribe med. Vi sætter 2 blokke. Nej, kun den... Nej, William, den øverste. Min den øverste. Nej, kun den nederste. William, det er fordi, jeg kan slå på dem med min meget stærke pickaxe. Ja. Kan du sætte min den øverste og sætte den nederste? Hvorfor kan jeg ikke lave en pickaxe?